Velkommen til kanalen. I kender mig. Jeg hedder Mark. Hyggeligt at møde jer. Vi skal lave en video mere. Og den her gang skal vi lave det på et stykke værktøj, jeg har manglet i alla til lang tid. Nemlig en vinkelsliber. Men jeg har simpelthen været meget i tvivl om, hvilken slags vinkelsliber jeg skulle købe. Altså hvilken model, fordi de har lavet flere forskellige. Og ja, vi snakker Milwaukee, fordi selvfølgelig gør vi det. Den jeg har fået fingre i her. Nu skal I spidse ører, fordi den hedder en M18 FHSAG 125 XPDB. Okay, jamen hvorfor skal den have så langt et navn? Jamen jeg ved det heller ikke, fordi jeg skal ikke snakke med den. Så jeg er egentlig lidt ligeglad med, hvad den hedder. Jeg er mere interesseret i, hvad den kan. Vi har snakket om det nogle gange. Den bil, I står ovenpå lige nu, den har jeg bygget sammen med min svoger. Og nærmest alt er specielt bygget på den, det vil sige, skærmen er skåret ud af den, der er svejst nye større skærme i, der er lavet bur oven på ladet, den er sænket rigtig, rigtig, rigtig meget på specialladet luftundervogn. Den er det ene, og den er det andet, og den tredje. Og vi har brugt meget vinkelsliber. Fordi vi har ikke... Ej, hvor det rasler det her op. Sådan der. Fordi vi har... Jamen, vi har simpelthen ikke haft nogle lynskærer og forskellige ting, så vi har brugt vinkelsliber. Og jeg er glad for at bruge vinkelsliber. Mange er lidt nervøse for det, det er jeg egentlig ikke, fordi nu har jeg valgt den her helt bevidst. Fordi her har vi de vinkelsliber, jeg har brugt førhen, de har, og det har Milwaukee også lavet, de har en knap her ovenpå til at tænde og slukke den med. Det vil sige, når du har tændt den, jamen, så kan du egentlig bare kaste den fra dig, og så er den nærmest stadigvæk tændt. Men den her, nu gør vi jo lidt i sikkerhed her på kanalen. Så den her, den har sådan en lille sikkerhedsfeature her. Den skubber du op. Så trykker du ind. Lige snart du slipper, så stopper den jo. Så du skal holde den inde hele tiden, når du skal bruge vinkelsliberen. Det er der nogen, der virkelig ikke bryder sig om. Og det forstår jeg godt. Fordi du kan ikke rigtig lige... Altså din hånd er låst her. Du kan ikke lige flytte den rundt og lige holde lidt ekstra her. Men det er der en grund til. En vinkelsliber er jo lavet til at... Altså, ja, den skal jo ikke bruges til at kaste rundt med. Det er jo et farligt redskab. Den her, det hedder oven i købe en rapid stop. De har skrevet det så pænt her. Fordi alt efter hvilken klinge du har på, om du har skæreklinge på, eller om du har slibeskive på, så har den en stoptid, der hedder 0-9 sekunder til 1,5 sekund. Altså derimellem, der stopper den. Og det er jo hurtigere end... Ja, I nåede heller ikke at opdage det. Og jeg tænker, at vi lige prøver at køre den op i omdrejning, og så prøver at slippe den, og så se, hvad der sker. Jeg har ikke prøvet den endnu. Jeg har ikke engang haft et batteri i den endnu. Det har jeg lige om lidt. Men lad os lige prøve at snakke om nogle af de her små ting, den har. Fordi den har det her, og det synes jeg er fedt. Den her, den har jeg så ikke lige noget håndtag til. Til ligesom at stå med håndtaget her. Det er fint, vi har plejer at skrue dem af. Vi har knapstoppet herop til at løsne og spænde med. Men en af de ting, jeg synes er smart ved den her. Nej, der er to ting, jeg virkelig synes er smart. Den ene, det er her ovenpå. Der er der sådan en knap. Den knap, den gør, at jeg kan dreje den her, hvor jeg gerne vil have den til at være henne. Og det kræver lige to hænder. Sådan der. Så kan jeg skubbe den tilbage, indtil den rammer nyt hak. Det synes jeg er smart. Men, den smarteste ting. Mange af de vinkelsliber, jeg har haft med at gøre her, der skal du enten bruge værktøj til at spænde din skive med, eller så har den sådan en hurtig lås, men ikke som den her. Nu prøver vi lige at sætte en skive på. Den lægger vi der. Så skruer vi den her ned. Se, nu er skiven klingen jo egentlig låst. Og så tager jeg fat i knappen her, så drejer vi, der er den låst. Så har vi sådan en låsering her. Vi lige hiver op. Den agerer simpelthen håndtag. Bum, så fik den lige en ekstra kvart omgang. Nu er vi sikre på, at den ikke ryger nogen steder. Til dagens test. Ganske almindelig 5 amperes batteri. Fuldt opladet. Et billigt batteri, der virkelig kan arbejde. Og jeg har lige fundet lidt jern frem her. Det synes jeg, vi skal prøve at lave et par test i. Fordi det er det, jeg hovedsageligt bruger en vinkelsliber til. Den kan skære i mange ting. Men for mig, fordi jeg bygger bil, og jeg laver knallerter og lidt sådan special
fabrikeret arbejde, så er det jern, jeg bruger det til. Og det er også jernskiver, jeg har. Den skive her, den hedder 125x1,0. Altså det vil sige, at det er en 1 mm klinge, så den laver pænt snit. Jeg har arbejdet lidt på et tidspunkt med 0,8 klinger, eller skiver. Og for mig, der springer de simpelthen bare. Derfor de her. Og ikke nok med sikkerhedsbriller, så kommer jeg simpelthen også til at have mask og ørepropper på. Fordi, ja, hørelsen, den vil jeg gerne beholde. Det vil jeg egentlig også gerne med mine lunger. Så når jeg står inde i det her lille rum her med jernstøv, jamen, så er jeg simpelthen bare, så føler jeg, at jeg er nødsaget til at bruge det her. Så lad os lige få, det kan godt være, at jeg skal starte med masken i øvrigt. Fordi vi kommer til at snakke noget mere om den, men lad os da lige ganske først lige prøve at se, kan den arbejde, som vi gerne vil have, den skal arbejde? Fordi ellers er det jo ligesom spildt, at vi bare står og snakker. Godt, og den maske her, det er masken med membran, ja. Dejlig maske, den dukker ikke under dine briller. Godt, i med nogle ørepropper. Så lad os lige prøve at tænde den først, og så se, om hvor hurtigt den stopper. Lå I mærke til den bremse der? Bum. Den stopper. Nå, jamen skulle vi ikke lige prøve at skære et lille stykke af den her, og så se, hvad den kan? Okay. Rent, pænt snit. Og bevares, jo. Det er Milwaukee's værktøj. Jeg står også og bruger Milwaukee klinger, eller skiver. Og de skiver her, de kan faktisk købes i Harald Nyborg. Og er tit på tilbud til 6-7 kroner. Nå. Jamen, var det det, du gerne ville vise mig? Jamen, det tror jeg egentlig, fordi... Ikke noget fordi alle dumme sætninger, de starter ved, jamen, det er også bare fordi... Nej, den her vinkelsliber, som jeg siger, det jeg vil bruge den til, det er sådan noget som det her. Når jeg laver beslag til for eksempel støddæmper og biler og knallerter og scooter og motorcykler og hvad du nu ellers vil have. Skal du have et specielt lavet beslag til din nummerplade eller dit baglys eller you name it? Jamen, så bruger jeg jo som regel sådan noget her. Fordi jeg simpelthen godt kan lide det. Jeg vil sige, indtil for 4 år siden, 5 år siden, der var jeg faktisk ikke ret glad for at bruge vinkelsliber. Jeg synes, de var farlige, jeg synes, de var skræmmende. Fordi jeg har altid brugt vinkelsliber på ledning, når jeg har brugt det. Og I kender det, du ved. Lige så får foden fat i den der ledning der, og så får man jo egentlig lige sådan et jav i vinkelsliberen. Man står med hov. Så jeg vil sige, om det er en vinkelsliber på ledning, eller om det er en vinkelsliber på batteri. Lad være med at miste fokus, og lad være med at og lade dit blik vandre rundt. Du arbejder her, så er det her, dine øjne de er, og det er her, dine hænder de er. Du skal ikke til at begynde at stå, og du ved, skære ham, jeg kan også lige, du ved. Fordi så er det egentlig irrelevant, om den er på batteri, eller om den er på ledning. Fordi se, det er ikke noget, jeg synes, I skal rydde jer ud i. Jeg skal nok lige smide et link til den i beskrivelsen hernede, fordi så kan I selv gå ind og læse alt det, I har lyst til, alt det info, I vil. Men for mig handler det ikke om, hvad jeg kan læse mig frem til. Det handler simpelthen bare om, hvad den kan. Og det snit, jeg lavede her, nu skal jeg lige passe på, for det er stadig varmt det her. Det snit, jeg lavede her, det nu skal du tige stille. Er det dig? Nej, jeg ved ikke lige. Jeg tror næsten godt, jeg ved, hvad det er. Det er sømmetrækkeren over. Det var det. Okay. For mig handler det om, hvad den gør, når jeg arbejder med den. Og fordi jeg er så sikkerhedsorienteret, som jeg er, lige med undtagelse af, at nogle af jer påpeger, at jeg ikke havde skærfaste handsker på, da jeg lavede mine skumindsatser. Og som jeg også så pænt fortalte, så er det simpelthen, fordi jeg kan ikke rigtig få mine hænder ned og få fat i skummet, når jeg har handsker på. Så kunne jeg selvfølgelig stå og skære det med handsker på. Det
Det husker jeg til en anden gang. Men nej, fordi jeg godt kan lide sikkerhed, så nu tager jeg lige batteriet ud af den. Så det her med, at jeg altid skal holde fast hernede, det synes jeg er så dejligt. Fordi skulle jeg nu lige miste fokus, eller skulle jeg tabe den, eller skulle den få fat i hjernet, så jeg er nødt til at slippe den, jamen så behøver jeg ikke være nervøs for, at den fortsætter hen ad gulvet eller et eller andet. Det har jeg prøvet en gang med en vinkelsliber på ledningen. Og det er altså ikke en rar fornøjelse, at man føler lidt, at man er tilbage i skolegården og leger det der. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad man kaldte det, men det var sådan en form for chipning, hvor der står en og svinger et chippetår rundt, og så skal man stå og hoppe over det. Det følte jeg næsten, jeg var i gang med en vinkelsliber. Forskellen på en vinkelsliber og et chippetår er selvfølgelig bare, at chippetår, det kan give et svirp. Det her, den kan få din ankel til at forsvinde. Upti. Og tryllekunstner, det gider jeg ikke at være. Så ham her. Ja, nu siger jeg ham. Normalt så er alle mine biler, det er hunder. I øvrigt, min bil hedder Ingeborg, så ved I det. Nu siger jeg ham. Det er simpelthen fordi, når jeg synes sådan noget her, det bliver noget rigtig grejt ud. Det er fedt det her. Så er det en ham. Og det er ikke fordi, jeg er sexistisk eller diskriminerende eller noget som helst. Fordi min bil eller min køretøj, det er hunder. Og mit værktøj, det er tit hanner. Og ja, men ved du hvad? Ja, det kommer mig altså ikke så nøje. Hvis du gerne vil kalde det den eller de, eller han, hun og haven, så er det det, vi gør. Men en fantastisk vinkelsliber. Jeg ved godt, det var lidt et simpelt snit, vi fik lavet her. Men det er simpelthen det. Det er fordi, det er det, jeg har behov for. Hvis I har behov for mere, I må gerne smide en kommentar hernede, så skal jeg prøve at se, om jeg kan lave nogle flere snit med den her. Men for lige nu, det her, det synes jeg simpelthen er fantastisk. Nu prøver vi lige at dreje stiven rundt, indtil den låser her. Det gjorde den der. Op med ringen. Så løsner vi den igen. Af med skiven. På med ringen, så den ikke bliver væk. Og så kan du egentlig bare lade den der være op, for du skal bruge den igen lige om lidt. Jeg håber, I nyder de her videoer. Der kommer mange af dem. Lige nu har jeg lige sådan en serie af skæreværktøj. Fordi jeg kan godt lide at skære noget. Jeg kan godt lide at ødelægge noget. Men kan I have en rigtig god dag derude?